Kæft, man, nu er jeg bare stolt af mine muskler. Kæft, der er bare sådan kæmpe muskler over det, alle mulige over det hele på kroppen. De er stenhårde. De er ligesom, lige så hårde som knogler. Prøv at mærke selv en gang i der. Ja, det er knogler, ja. Ja, det er lige så hårde som knogler. Ja, ja. Det er en fed tennisklub, det her. Det er også Danmarks dyreste, er det ikke rigtigt? Det er rigtigt, ja. Vi husker at hilse din far og sige tak, fordi jeg kunne blive medlem. Ja, det skal jeg nok sige. Er det ikke også rigtigt, at Tinder Wozniacki, hun spiller herinde? Jo, det er rigtigt. Hun træner her faktisk tit. Hold kæft, mand. Hun er altså... Kæft, hvor hun lækker. Ja, det er sindssygt, mand. Indgad jeg fandme godt gå sådan en træsætter med dig. Og sindssygt, hvis du forstår sådan en lille en der. Hej, Caroline Wozniacki. Hvad har du lidt problemer med at få ketchup ned i tyde der? Den er lidt strappen. Ja. Ja, men det er måske længe siden, du har haft ketchup i tyde. Ja. Det er ved at være længe siden, faktisk. Ja, det kan da være, at jeg måske lige skulle bruge min ketchup til at udvide i tyde lidt mere. Jo, jeg har lidt travlt, så... Nå, altså jeg kan måske bare komme hjem forbi dig, Ingrid. Ej, gider du? Ja, selvfølgelig. Ej, hvor du sød. Jamen, så kan du jo lige hamre den ned i mit etui. Ja, det skal du. Det sagt, du skal nok gøre det et par gange, ikke? Sådan bliver Jamen, jeg skal nok være forsigtig, så etui ikke sprækker der. Nå, så du får simpelthen sprækket en del? Ja, det har jeg. Altså, jeg har engang sprækket Camilla Martins etui. Men det ved jeg også, det er jo badminton etui. Det er ligesom sådan lidt strammere og lidt mere sådan snævert i det, ikke? Så. Stakkels Camilla Martin, var, men så må du lige love mig, at når du stikker ketcheren i mit etui, så skal du være lidt blid, ikke? Jo, og det skal jeg nok. Jeg har også en kæmpe stor pik, som jeg godt kunne tænke mig at stikke op i fisken på dig. Det synes jeg, du har.